Entertainment præsenterer en helt ny film. Eventyret om Mariposa. I det magiske sommerfugleland boede sommerfuglefeerne Mariposa og hendes bedste ven Willa. Mariposa arbejdede for de smukke søstre Reina og Rayla. Men en dag forgiftede den onde hænder sommerfuglelandets dronning. Dronningens søn er desperat efter at finde en modgift og opsøger Mariposa. Med sin viden om stjernerne er hun den eneste, der kan hjælpe. Mariposa og søstrene forlader tappert byens tryghed for at finde modgiften, som kan redde dronningen. Det er et eventyr, som vil forandre hende for altid. Barbie Mariposa